Vi arbejder fra klokken 6 til klokken 6. Første måltid 5:30. Andet måltid 18:30. Flugtforsøg? Nej. Få noget mere vand? Nej. Jamen. Bare en enkelt kop. Jeg skal se, hvad jeg kan gøre. Thank you.
Mal mit der Ruhe. Komm schon. Was ist denn mit die Blonde? Die Blonde? Hier ist alles klar. Hvor længe har vi egentlig været her? Det ved jeg ikke. Cirka 3 måneder. Jeg vil ikke være her mere. Jeg synes, vi skal flygte. Det kan vi jo ikke. Der er en ting, vi ikke har prøvet. Over vandet. Du er jo sindssyg. Det kan da godt være. Men vil du hellere blive her?